Jordan Larsson. Masser af plads over imod Sønderjyske. Det var et dumt sted. Elyounoussi sætter fart ud imod Jordan Larsson. Masser af plads over imod Klasen, og så står det ikke. 1-0 til FC København. Det er ellers for sent. Stor FCK-chance fra før, hvor Victor Claesson ender med at afslutte på stolpen. Det er godt drevet af Elyounoussi. Afleveringen på tværs fra Jordan Larsson fejler. Elyounoussi og Claesson kombinerer fint, og så Robert alene igennem og scorer til 1-0 for FC København. Klassekasse af gæsterne. Har haft nogle gode chancer, og her får de så også scoret på en af dem. Robert. Godt lavet FCK. Elyounoussi ud til Huescas. Kan han ramme en FCK, og det kan han godt derovre i bagerste område. Målscorer. Robert sparker den fremragende ind til 2-0, og så er brasilianeren dobbelt målscorer. Forrygende afslutning. Han er også selv ganske godt tilfreds. Robert. Ja, de har ikke rørt meget på sig i starten af anden halvleg FC København. Men en mulighed og et mål. Så for Massaker står klar til at slå hjørnesparket. Alle de store drenge med frem. Massaker. Forreste stolpe. Mini samler op. God afslutningsmulighed. Mini. Og piller for hånd på bolden og et straffespark. På deres reaktioner ser det ud til, at de har en sag. I hvert fald stærkt ophidset er han. Emini. Jeg kan ikke se, at det ender med andet end et straffespark. Flagrer. Den der arm fra Thomas Delaney på afslutningen fra Emini. Er peger på pletten. Straffespark til Sønderjyske. Og så er den her fodboldkamp alligevel ikke lukket. Fløjter og Magnus Jensen begynder sit tilløb og scorer lige præcis 1-2. Der er håb for Sønderjyske endnu i den her fodboldkamp. Elyounoussi ind i banen. Elyounoussi fortsat. Elyounoussi skal langt omkring. Elyounoussi videre til Moukoko. Så skal Lopez ellers bare få tiden til at gå. Lærer jeg dybt til Joram Sager her. Lyder slutfløjtet.